Her er alle mine klassekammerater, eller alle dem, der burde være mine klassekammerater, men ingen er det. Men her er John, han er fin nok. Ding-ling-ling! Skrid med dig! Hej, vil du med ind til byen i dag? Ej, ja, det vil jeg helt vildt gerne. Hej. Tror du, vi kan dig med? Jeg står på, Køling! Hey, væk herfra! Fuck, du får Køling! Hey, hende derovre, hende kunne du godt bruge. Hun er ynkelig langt nede og virkelig desperat efter at få nogle venner. Dennis, fang hende! Kom lige her! Hey, vil du være med i vores crew? Kunne det her virkelig passe? Det er den første gang i mit liv, at nogen havde vist interesse for mig. Mener I virkelig det? Ja, selvfølgelig, mand. Super fresh. Ja. Super. Mød os her i morgen kl. 18 præcis. Præcis. Hey, hvad så? Ja, Hans Møg. Jeg vil meget gerne være med i dette fællesskab. Har du ild? Ja. Så jeg tog cigaretten og røg den til enden. Louise, hvor fanden har du været? Det skulle da nervøs. Ingen steder. Louise, svar mig helt ærligt. Jeg var bare hen på fodboldbanen. Louise, du lugter af røg. Se, det kommer hun med. Ja, for helvede da. Hov. Det er cool nok. Hvad er den her? Sådan der. Ja. Stik mig lige en til. Jeg tror, jeg må tage hjem nu. Nej, allerede. Det er sgu ikke bekendt. Du lige komme. Du er først til sådan der. Ja, helt bestemt, helt bestemt. Ja, du ser, om hun klarer udfordringen i morgen. Det tror jeg sgu ikke helt. Ja. Det bliver svært, Det er spændende at se. Louise! Der er mad nu. Jeg er ikke sulten. Det ligner da ikke dig, Louise. Du har ikke fået noget hele dagen. Det her, du skal lave nu, det er bestemt ikke for børn. Vi har lidt af en fjende i byen, der hedder Spicy Moe, som du skal lave Happy Slappy på. Happy! Jeg er fresh. Kæft det. Det der med at slå folk, som bliver glade, eller hvad det nu er, det gode på. Nej, du skal jo bare slå dem. Du skal gå hen og teste dem, og så filmer vi det. Det er totalt sjovt. Kan du se ham derovre? Det er Spicy Moe. Du kan gå hen til ham, rykke ham på ryggen og sige, at han har spildt noget. Så bukker han den ned, og så smækker du ham bare i. Hører jeg virkelig det? Tør du ikke give en kylling? Nej!